Bag den danske produktion af musicalen Chess står to mænd. Det er noget fantastisk musik. En dirigent med skyhøje ambitioner. Alle de store symfoniske og trommer, der sparker derudad. Altså, det er så godt skrevet. Og en visionær musicalstjerne. Vi kan lave musicals, der er lige så gode som i Lund. Sammen satte de navn, ære og millioner på spil for at producere en musical i verdensklasse. Se hvordan i Musical for Millioner onsdag 21.30 på DR2. Der kommer snart nogle fantastisk gode programmer. En dancake på Danmarks Radios retning, du. Vi går tæt på. Det er vanvittigt frækt og provokerende. Helt ærligt, fuck dig, jeg skal optræde lige om lidt. Og så er der kendte mennesker med. Ej, nu må du styre, du. Jeg skal ikke have sådan noget pophår ligesom dig. Lyder det ikke bare enormt spændende? Nå ja, hvis du alligevel keder dig, så gør det dog i ordentligt selskab. Heckenfeldt. Flabede portrætprogrammer om irriterende danskere. I morgen 22.30 på DR2. Vi er taget til Herning for her nogle af Danmarks mest prominente kunstnere samlet. Jeg skal lige hente dem. De har de sidste par måneder været installeret på nogle af de lokale virksomheder her i Herning. Og det der kommer en hel kunstudstilling ud af her på Herning Kunstmuseum. Se med, hvordan det ser ud her på mandag i Viva.